besøgt på mountainbike. Jeg spiller 100. Toppen er det deroppe i 2 km højde. Der er alle former for cardio derude. Der er både for sådan, lettere øvet, vil jeg sige. Det går sgu lidt op og ned, og det vil jeg godt indrømme. Men der kan man godt gå ud, hvis man er sådan lidt øvet. Og så er der så også op til helt ekstrem bjergklatring, hvis det er det, man har lyst til. Så har han gjort det igen. Det bliver Camilla skide glad for. Tor. For satan, Tor. Kom herop. Kom her, Tor. Kom her. Pustet du lidt over det? Er det hårdt? Og hele det område, jeg viser jer nu her i dag, det ligger lige uden for vores hus. Så man skal ikke køre asfalt eller noget for at komme ud. Det starter lige med det samme uden for hoveddøren. Så det er fuldstændig totalt perfekt til at gå cardio og til at cykle på mountainbike hernede. Det bliver simpelthen ikke bedre. Downhill-fanatikere, så arrangerer jeg nogle ture, hvor jeg kører bagefter jer i trolleren, og så kører I bare ned ad bakken, der lige her. Og den bare, jeg har ikke været nede i bunden nu, men jeg tror, den er 10-15 km lang, hvor den bare går nedad. Og her kan man altså få fart på sådan for helvede. Og det er ret teknisk krævende, fordi man kører på klipper ind imellem, så der er nogle rimelig gode bump ind imellem, og så er der sådan nogle, fure i vejen, på grund af, at det har regnet rigtig meget. Så jeg er ikke downhill-ekspert overhovedet, men jeg kunne godt forestille mig, at det er også en udfordring for folk, der skal gribe på downhill. Nu er det så prisen for 5 km downhill, den skal betales. Og den bliver betalt med 5 km opgivet. Det føles som 2 minutter at komme herned. Det kommer nok til at føles som 3 timer at komme hjem igen. Jeg kan godt love jer for, at det går opad. Nej, det går meget opad. Det kommer til at foregå på den lille klinge for og den store klinge bag, hele vejen op. Я вовремя.